skal bare spørge alle de der danskere, der sådan helt tilfældigvis har givet det hele for demokratiet i Afghanistan. Rigtig realistisk projekt, der går i gang med. I 100 år, Anders, er der ikke rigtig nogen, der har 1000 år fået afghanere til at gøre noget som helst, hvad de ikke selv ønsker. Men godt tænkt, du. Osama Bin Laden, han var jo også i Afghanistan. Han var i hvert fald ikke i Pakistan. Så det er jo skide godt at have partner, Anders. Ja, så skide smart, Anders. 37 døde, Anders. Du kom ud i en fart, Anders. Der er 37 døde. Og de døde for dig, Anders. Ja, de døde for dig, Anders. Du var klog, du var blå. Du kom ud i en fart, og du knæver og løs med et mindst. Bare rolig, Anders. Vi venter på den næste. Vi venter simpelthen på den næste idé, du får. Hvem skal vi nu bombe, Anders? Det er så rart at bombe folk. Og så er de stakkels mennesker i Texas så lidt at lave der. Krudt og kugler og det hele der. Anders, du har regnet den ud. Du har regnet den ud. Du var klog, du var smart. Du kom ud i en fart. Ned til NATO i Mali. Der skal knæves, der skal knæves, der skal knæves, der skal knæves. Så fremlede det jo med masseødelæggelsesvåben i Irak. Man kunne næsten ikke komme ind i Irak på grund af masseødelæggelsesvåben. Man faldt over giftgranater og atombomber. Jeg kan huske, der lå en atombombe ude i lufthavnen og tænkte, hvad fanden laver den der i Bagdad lufthavn? Men hvad helvede, Anders? Du så det sgu hele alligevel. Er der sindssygt, mand. Og lige når man kom der, så spurgte de, hvad skal det være? Skal det være deproraniseret lunonium, eller skal det være plutonium, eller helt almindelig Anders Fogh Jonium? Nej, det skal ikke være Anders Fogh Jonium. Dem giver vi kun til de værste islamister. Det går slet ikke, det der Irak. Åh, nej. Og hele Irak. Det vrimler om alle mulige araber, der selv sidder og laver alle deres bomber i alle mulige telte. Det er der ingen tvivl om, man. Hele den verden er dybt og korrupt. Det går ikke mere. Der skal mere end et par Muhammed-tegninger til, Anders. Der skal Anders Fogh Jonium. Og det skal simpelthen bare ned over dem i spandevis. Som napalm under Vietnamkrigen. Bare hammer det ned over de muslimer, fordi de er så skyldige. Og hvad er det, de er så skyldige? Jamen, de er skyldige i det hele. Den her verden havde været fantastisk, Anders, og det ved du, hvis der ikke havde været en ærlig muslim. Nu bliver Kjærsgaard lidt mere positiv overfor end dig, men alligevel. Had, det er så frugtbart. Had din næste dag, skal du fandme nok komme i himlen, Anders. I hvert fald himlen over Randers. Himlen over Randers. Himlen over Randers. Ja, himlen over Randers. Ja, himlen over Randers. Anders Fogh, en ny knæverart. En ny knæverart. En Anders Fogh har man fået tæen over dem alle. Men hvad med de 37 døde? De 37 døde, Anders. Hvad er det, vi skal sige til forældrene? De døde for demokrati. Helt ærligt, det gjorde de. Altså rigtig demokrati. For Afghanistan er jo virkelig et land, der er klar til demokrati. Det må vi se i øjnene. Der er slet ingen stammekonflikter eller noget som helst. Det er et rent harmonisk land. Vi tager bare lige et par danske Jenser derover med et par MPV'er. Så skal der se demokrati, mand. Over lige 10 minutter, så går de alle sammen i skole. Der er det smidt sløret, og der er siden i pige, mand. Der er hele lortet. Godt tænkt, Anders. Det var sgu godt tænkt. Hold kæft, mand. Hvad satan, mand. Hvad skal de have, mand? Flæskesteg, Anders. De skal kraftedeme have noget flæskesteg, de skide muslimer, mand. De sidder der og suger på lappe i deres shawarma-telte, mand. Må du fame tage dig sammen, du. Giv dem noget hamburryg, mand. En af de gode gamle. Noget sylte, mand. Kast noget sylte i hovedet på de skiderikker, mand. Nu går det simpelthen ikke mere, mand. Vores kultur er jo totalt overlegen, Anders. Du har regnet den ud. Det er skide godt, du. Alle andre, de kan sgu godt pakke sammen, ikke? Vi ved det hele, du. Og hvis ikke det, så skal NATO sgu nok fortælle dem det. Det er der ingen tvivl om. Vi bomber her og der og alle vegne. Godt tænkt, du. Men så er der også lidt at lave, jo. Så er der jo nogle sikre arbejdspladser, jo. Selv i Esbjerg, der sidder de og samler missiler, du. Sådan skal det sgu være, mand. Kom så derude af Danmark, for helvede, bum de svin, mand. Vær med til det, mand. Vi mangler også en masse fly.
Vi mangler 900 millioner kroner til nogle dagpengemodtagere. Men vi mangler 5 af 18 fly til 17 milliarder stykket. Nu gør vi da så det lige, hvad vi behøver, så vi kan få de muslimer fuldstændig ned. Godt tænkt, Anders. Tusind tak, Anders. Tak, Anders. Tak for det hele, Anders. Fedt liv, vi har fået her i Danmark, Anders. Tak. Folk skal ud og slås for alt muligt fuldstændig ligegyldigt. Tak, Anders. Fedt nok. Jeg håber, du sidder og hygger dig med din samvittighed. Men hvis du ikke gør det, så gør du nok. Så har du nok et par frokoster, du lige skal se til. Eller måske et par middage. Det er der ingen tvivl om. Og jeg er sikker på, at en dag, så bliver der ridder elefantorden derhjemme. Hvis der stadig er elefanter herhjemme, selvfølgelig. Men det er også den eneste grund til, at Danmark vil spise subtropisk. Så kommer der en statue af dig i Tabernøje, du. Det er der ingen tvivl om. Anders Fogh, manden der endelig fik os i krig. For fanden har vi ventet lang tid. Vi lagde os ved både i 1. og 2. verdenskrig. Men 3. verdenskrig, Anders, er det noget, du kan fikse her på falderæbet? Jeg synes sgu ærligt talt, at der er for få lande involveret i de konflikter, der er i verden der. Jeg tænker på, kan man ikke også tage lidt pis på nogle af de der asiater, de der kinesere? Kan de ikke begynde at bombe kineserne? Så er der fast arbejde til en masse mennesker fremover.